Så har jeg ikke noget mærke i min mave, eller tæt på min mave. Det var lidt. Jeg hører, hun kunne lide. Ja. Goddag. Hej. Vi kan lige sætte lidt med den. Ja. Ej, jeg kan ikke stå sådan. Okay, nu skal jeg sætte den der. Jeg ved ikke finde ud af, hvad jeg synes om mine vipper i dag. Jeg ved ikke finde ud af, hvad jeg synes om mine vipper i dag. Men det er det er stoppet i øjnene. Thank you. Jeg finder bare, at nogle gange har jeg ret sådan våde vipper i dag. Til det skal du også ikke også have makeup på. Nu har jeg været sådan lidt skarpere. Hvor er din makeup fjerner? Du har været lidt omkakket på det. Eller hvad er det makeup fjerner? Ja, det er fint. Så den der det er fint. Jeg skal så lade mig nu. Jeg skal søge bare at drikke. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lade mit